På Christiansborg er Lenny og Philip ved at præsentere deres kampagneidé for Morten Østergaard. De har gennemgået alle grundene til, at hans valgvideo ikke er effektiv til at nå ud til de unge vælgere. Nu vil de vise deres bud på en ny valgvideo. Det, vi har taget med til Morten Østergaard i dag, det er en valgvideo, ja, vi selv har lavet. Meget bedre end det lort, vi så tidligere på manden. Så nu skal han fandme have en valgvideo, der slår benene under og øjnene, det bliver pop. Det er jo et par friske fyre, og vi har brug for al den hjælp, vi kan få for at erobre nogle af alle de allervigtigste vælgere, nemlig dem, der skal stemme for første gang. Så alle idéer er velkomne. Grib fat i popcornet, læg dig tilbage, for nu bliver du blown away! Er du klar? Hey! Ja, det er dig, jeg taler til! Hvordan ser du dig selv? Er du en taber, eller er du en vinder? Står du for noget? Eller står du for lidt? Er du til McD, eller er du til Burger King? Tager du selfies med din mad? Eller tager din mad selfies med dig? Morten betyder fremad! Vi ved, hvad vi står for. Gør du? Beerpong og gratis bajer. Fællesskab og kollektiv sejr. Er du i Instagram eller Snapchat-lejr? Fuck det! De radikale venstrebæller bajer. Er du til blondiner, eller er du til brunetter? Er du til Morten Østergaard, eller hvad? Fuck er der med dig! Stem på Morten Østergaard. Hvis du vil være en fucking chef! Har du set noget lignende? Den er verdensklasse. Det er satme legendarisk, det der. Det vil jeg sige. Hold nu op. Den er perfekt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg har aldrig oplevet en orgasme i min krop, når jeg så en video, det gjorde der. Det her, det er at tage kreativitet til et højere level. Den er lidt mere in your face end det første, ikke? Mm. Og så er der det med de gratis bajere og det der. Vi bæller bajere og sådan noget. Altså, der, altså, jeg ved ikke, om I har overvejet. Det er politisk korrekthed og sådan noget, om vi, vi er jo det politisk korrekte. Hvad med, havde I tænkt noget økologi ind, ikke? Altså, vi er jo meget grønt parti. Hvor kan vi klemme noget ind omkring klima? Hvad tænker I om klimaet selv? Jeg er frisk på at prøve at lave en miljøvideo, men jeg har ikke så meget forstand på det, så det er sådan noget, altså jeg kan sætte op sådan der. Du skal bare rime, så finder jeg på det andet. Jeg skriver rimene, og Philip laver videoen. Og vi, altså, vi kan gøre hele videoen om klima. Det kan vi sagtens. Vi kan bare, det er bare økologisk sådan eller normale bajer? Økobajer! Eller sådan noget økologi, eller tæsk og pli, eller sådan noget. Eller vi kan lave noget. Økologi og tæsk. Er det dig, der er rimsmeden her? Altså, der er jo, I rammer den jo det hele rimer. Vi har, selv haft fundet på det hele og tænkt sådan, altså, det er en genial video. Lige pludselig midt i det hele, så vil Morten have mig til at sidde og rime på klima. Altså, hvad fanden er det for et ord at bruge? Vagina. Der er god klima. Min rim kommer flyvende i stima. Jeg kunne blive ved i flere timer. Pigerne i min klasse kunne ikke lide mig. Jeg har engang kysset en pige, der hed Carina. Min rim er ikke god. Ja. Popcorn er god. Altså, vi har mange ting, der er gode her. Det er bare, hvordan vi skal sætte det hele sammen.